Ja, det var smukke ord. Nej, for nu er ikke ind i kirken, for helvede, det var ikke galt det der. Jeg skal have hatten af. Hatten? Af med hatten også. Nå, ja. Okay, velkommen tilbage, gutter på dem. Mit navn er Fandor, og i dag, der spiller vi endnu en gang inde på en chance. Woohoo! Velkommen tilbage. Som I kan se, så har jeg faktisk lavet en hel del siden sidst. Jeg har opgraderet vores lille hjem her, så det faktisk er stadigvæk lige så lille. Men det er blevet lidt pænere. Jeg har ikke helt fået fjernet alt det her, skimmelsvamp, som er rundt omkring. Men altså, det gør ikke noget. Det gør det bare hjemligt. Jeg har fået lavet et vindue ud til en lille have, som jeg også har fået sat, fordi at jeg kan ikke blive ved med at spise de her gyldne æbler. Jeg har fået lavet mig nogle flere, fordi jeg var nede og grave, så jeg har fået noget guld, og så har jeg også fået nogle æbler, og derved kunne jeg lave nogle flere gyldne æbler, så jeg kan få mit liv igen. Men nogle gange så dør jeg altså bare, eller jeg dør ikke, men jeg ser også nogle seje døre. Dem har jeg nok set før. Jeg dør ikke, det var ikke lige det, jeg ville sige, men jeg tager skade af forskellige ting, og det er sådan noget, det er sådan nogle mærkelige ting. Så kan det være en eller anden stykke gravel eller sådan noget, eller ja, det ved jeg ikke. Jeg har en kaktus, jeg har taget skade af utallige mærkelige dimsedutter og dimsedditter. Men det er også lidt lige meget, fordi i dag der sker nogle ting. En af de ting er mindre heldigt. Det er, at vi skal faktisk til begravelse lidt senere. Og det bliver min første begravelse. Det bliver nok ikke særlig sjov. Og så tænker jeg, at vi også lige skal prøve at udforske lidt. Men så skal vi også lige bygge lidt. Men før vi lige gør det, så vil jeg lige vise jer noget, som jeg har lavet. Fordi den her, den er altså pretty nice. Det er en ninja. Jeg har også lavet mig nogle andre tools. Som I kan se, så har jeg opgraderet LeBron's. Og jeg har lavet Hammerfedt, og så har jeg Timbot, og så har jeg Dr. Spade, og nu også Nina Ninja. Og prøv at se her, Nina Ninja, hun er ret cool. Det er så ret cool. Ja! Så er jeg blevet en rigtig ninja. Og så det, som I lige så mig plukke derude, det var sådan noget her. Fordi at jeg tænkte nemlig, at jeg ville prøve og lave mig en lille snack, så jeg ikke gik og dræbte mig selv hele tiden. Hvad var det? Det var sådan en her. Roasted root veggie. Jeg tror, det var sådan en. Var det ikke det? Jo. Onion. Hej, onion. Hey, hvor er mine onions? Jeg var ude og lede efter. Jeg måtte langt den vej for at få nogle onions. Sweet potato. Kartoffel. Den. Ups. Hvor? Nå, det er den der. Ah, okay. Den har bare ikke groet endnu. Det tager åbenbart rigtig lang tid at lave, løg. Det skal være løgn. Har vi ikke et ben? Nej, jeg har ikke noget bone. Så kan jeg ikke lave noget bone meal. Nå, men så må vi vente. Så må vi vente og se, hvad der sker. Og så indtil vi får et løg, så kan vi lave det, når vi får det. Jeg har også lavet den her. Langejern. Jeg kan godt lide at give dem sjove navne. Det er bare svært. Det er faktisk ret dårligt. Det er kun 5,4 i skade. Men når man holder højre klik inden, så så kan man for eksempel, hvis man lige charger. Hej-ja! Det virkede faktisk virkelig dårligt. Hej-ja! Ja, okay. Jeg er ikke så god til det her. Hej-ja! Sådan der. Ej, det skal du ikke. Nu løber den væk. Hej! Sådan. Sådan, hvad vil du gøre? Den ko, den skulle jeg nok kalde være dræbt. Det var ikke så godt. Hvorfor beholdt jeg den ikke? Som I kan se, så har jeg også... Jeg har masser af planer, så I skal bare lutte ører. Jeg har en masse sugarcane her, og det her sugarcane, det skal vi altså bruge til at beskytte os. Og så tænker du, what? Du er da sindssyg, altså. Jeg vil da ikke få sugarcane til at beskytte dig. Jo, det kan jeg. Og jeg skal vise dig, hvordan. For det, hvis du tager sugarcane og lige gør sådan der, så prøv at se, hvad vi får her. Bada bing. Bada bum. Og så var der ellers bare pinji sticks. Eller punji sticks, hedder det så åbenbart. Men dem her, dem kan vi altså sætte rundt omkring. Så her for eksempel, så kan vi, ups.
Nej, lad lige være. Giv mig den igen. Ej, det tager jo utrolig lang tid at ødelægge. Hvor forfærdeligt. Men de her, dem tager man skade af. Man tager skade af dem. Er der ikke et eller andet, vi kan teste? Nå, men så er jeg forsøgskanin. Hej-ja! Au! Og det var et helt hjerte, og det var rigtig dumt. Fordi nu er jeg to hjerter ned. Wow. Men det er, ja. De skal nok beskytte os, eller så kommer de til at dræbe mig. Det ved jeg ikke. Det er enten det, eller så er det noget andet. Som I kan se, så har jeg også lavet de der slime boots. Jeg var lige henne, mens jeg kiggede efter løg. Så var jeg henne ved sådan en slimeø. I kan lige se, hvor jeg har været her. Ah, det er mærkeligt. Hvorfor kan man ikke se? Nå. Okay. Det er så lidt. Ups. Det er så lidt mærkeligt. Men jeg har været. Jeg har også været nede ved den her by. Men, nå. Nu er det væk lige pludselig. Skægt. Men jeg var et sted, jeg tror det var her omkring eller sådan noget. Der var sådan en slimeø, som de andre også havde været på. Så det ud som om. Men der var stadig lidt slime tilbage, som jeg lige kunne låne. Og så ville jeg også lave mig sådan en slynge. Men problemet er bare, at jeg kun har én string. Men så slog det mig, at vi faktisk har herover, så burde vi meget gerne have cotton seeds. Oh yes. Så dem skal vi lige plante, så vi kan få noget string. Det vil jeg nemlig rigtig gerne have. Hvor kan vi plante dem? Vi kan plante en der, en der. Og så en der, en der. Totalt flot. Da jeg begyndte at bygge, så blev det måske sådan, så tog det måske lidt overhånd. Kun lidt. Måske. Men altså, det går da i den rigtige retning. Jeg er simpelthen ved at lave en borg. Ja. Yeah. Jo, hvorfor egentlig ikke? Hvorfor ikke? Så laver jeg en borg, og så når man kommer ind i borgen, så bliver det lidt mere high-tech. Så det er sådan en nymoderne borg med et gammelt smeltery-hegn. Så det er lidt sådan, vi er i de moderne tider. Men vi kan godt lide, at når tingene er lidt retro. Ja, præcis. Jeg har fået lavet mig en slime launcher, så nu kan vi lige tage et skridt tilbage. Au, ej, hvordan i alverden røg jeg under et træ? Det er egentlig meget godt gået. Og som I kan se, så oprindeligt, så havde jeg kun tænkt mig, at det skulle være de der to. Skal vi lige se, om vi kan sove her. De to forreste pæle, som ligesom var omridset af hele borgen. Men så tænkte jeg, hvorfor ikke gøre det lidt større? Ej, det der træ der, ikke også? Det driver mig til vanvid. Hvor er roden i den her problem? Væk. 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 Jeg elsker den her økse. Det er altså, den er virkelig god. Ah! Det er godt, jeg har de der slime boots på, ellers havde jeg godt nok taget noget fall damage. Igen tog jeg faktisk damage. Fordi jeg kom til at trykke på shift, så altså når jeg bouncer sådan op og ned, så kudos til mig, det må vi give mig. Det er godt gået. At man kan tage fall damage, når man har nogle sko på, som gør, at man ikke tager fall damage. Så ja, nå. Men lad os prøve. Hey, det der træ er stadig ikke noget. Hvorfor er det ikke noget? Der er en tilbage. Der er et æble, det vil jeg faktisk gerne have. Haps. Lad os lige prøve at gå op og kigge, så kan jeg også lige fortælle, hvad planerne er ved det. Ved det her byggeri her. Fordi at det, som kunne være rigtig sjovt, det er jo nu, når blodmånen kommer frem, og alle de her mobs, de kommer, så vil jeg gerne kunne gå rundt på mit slot her, eller på min borg, uden at blive rørt af dem. Og så vil jeg kunne skyde med min bue og pil, eller min Nina Ninja, på de forskellige mobs, som var her. Jeg ville selvfølgelig have en bro, som vi på en eller anden måde, det kunne være meget fedt, hvis vi kunne få den til at åbne og lukke. Jeg skal selvfølgelig lige fjerne det der bjerg der, men det er jo indre problemer, vi har hammerfedt. og så de her tårn her, de bliver lidt højere. De skal være på begge sider end dem her lige her. Fordi de her to, Der kunne jeg godt tænke mig sådan en dispenser eller sådan noget med enten lava eller så sådan noget poison vand. Ligesom sådan noget de havde i gamle dage, så havde de sådan noget smeltet tjære eller sådan noget, tror jeg det var. Hvor de så hældte ned på dem, som prøvede at komme igennem porten. Så det skal vi have her foran, og så heroppe, der kan vi have
nogle bueskytter eller et eller andet. Jeg tror ikke, der er nogen torrents her. Det kunne ellers være meget fedt. Vi kan have sådan en der, en lille stuffed creeper. Det kunne da også være meget fedt. Helst en, der kunne skyde, men det tror jeg ikke, der er i den her modpack. Det kan være, at det bliver tilføjet. Hvem ved? Men i hvert fald, måske er der noget fra Industrial Craft. Er der noget? Jeg kan ikke lige huske. Det tror jeg ikke. Men i hvert fald så inde på den her borg, så skal vi så have nogle forskellige ting og sager, som vi allerede har. En lille have, som faktisk klarer sig meget godt. Og det vil jeg også lige gå ind og gøre nu. Jeg vil nemlig lave en lille en lille madpakke, fordi nu har vi også fået nogle løg. Som I kan se, så har jeg ikke gjort det helt rigtigt nu. Altså, det er lidt større build, men det kan jeg meget godt lide. Jeg glæder mig faktisk til, at det er færdigt. Eller det gør jeg ikke engang, men bare, jeg glæder mig bare at bygge på det, fordi at... Så det vi også skal gøre, det er jo så at pynte vores, altså vores have herinde, hvad end vi så vælger at putte herind, rundt eller inden for murene, og så skal vi også pynte udenpå, og der er jo alt muligt for DecoCraft, som vi kan bruge. Der er en Nintendo! Nice, så kan vi måske lave et fjernsynsrum inden der, hvor vi bor. Lad mig lige se her. Nu har vi både løg, og vi har gulerødder, og vi har søde kartofler. Så lad os lige prøve at gå ind, og så kan vi lige lave noget mad her. Jeg kan ikke helt huske, hvordan det var. Det var løg, søde kartofler, og den der var der... Og så sådan nogle D'er. Gulerødder hedder de. Og så skulle man gøre... Jeg kan ikke huske, hvad var det, jeg ville lave? Var det den der? Jeg tror, det var den der. Ja, så vi skal have en bakerware. Okay. Ej, så skal jeg bruge... Så skal jeg bruge clay. Ud og hente noget clay. Badabum, badabing. Så var der bakerware, ting. Og så var det sweet potatoes. Det var noget spicy leaves. Og så var det noget onion. Og nogle gulerødder. En light meal. Luksus, hvor mange kan vi lave? Vi kan lave 10. Nå, okay, så er det gulerødder, vi laver. Hvor meget? Okay, nu har vi... Vi har 1, 2, 3, 4, 5 af de der hunger, tænker. Wow! What? Holy! Luksus! Wow, okay, du er bedre end alt. Dejlig, mand. Veggie power. Okay, så jeg har fundet den bedste måde at fjerne et bjerg på. Prøv lige at se. Det er bare dem her. EFLN Explodes Safe for Mining. Prøv lige at se, hvordan man laver dem. Det er kun gunpowder, og det er flint. Og så prøv lige at se her. Ka-ching! det er sindssygt. Jeg mistede et hjerte på grund af den her, fordi jeg gjorde det for tæt på. Men prøv lige at se. Det er jo sindssygt, det der. Det er jo, altså... Det er jo eddermame lækkert, så det er bjerg væk. Så... Og det har jo taget, altså det ville jo have taget sindssygt lang tid, bare at det er, som jeg har minet nu. Det er jo ligesom, altså det er jo større eksplosioner end TNT, og det er meget billigere. Hvor meget gunpowder har jeg tilbage? Jeg har dog kun 5 gunpowder tilbage. Ej, og jeg løber tør for plads her. Jeg har alt for meget gravel, og der er ikke sådan nogen rigtig nogen barrels, hvad jeg har set. Der er heller ikke drawers. Så vi kan ikke putte den derned. Og barrels, det er der heller ikke noget af. Der er fra DecoCraft, men det tror jeg ikke, man kan bruge. Men i hvert fald, lad os lige prøve at lave nogle flere, fordi de er cool. Skal vi lige sove her. Det vil nok være det bedste. Så, ellers så skyder vi bare. Vi skyder der bare sådan nogle der på mobsene. Ej, hvor den sindssyg. Ka-ching! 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 Holy! Det er bare så det bjerg væk. Jeg elsker det. Nina Ninja, hvor er du? Jeg skal bruge dig. Ka-ching! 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 Dung! Oh, what a ninja! Mens jeg lige bevæger mig over til kirkegården, så kan vi lige se et lille klip fra den seneste begravelse, hvor vi begraver de to sidste, der døde. Og det var ikke særlig kønt syn. Det var det ikke. Så jeg skal advare dig, at det kan blive trist. Det kan blive trist. K-
Kære enchantister og de damer og de herrer, velkommen til denne begravelse. Og vi er jo samlet her i dag, fordi nogen ikke kunne holde sig i live. Det sker desværre indimellem. Vi er her for at sige det sidste farvel, men for at give et par bevingede ord til, til de afgåede, vil Fondok gerne sige et par ting. Jeg har nået ikke at møde dem personligt, men det er deres skyld, at jeg er her i dag. Så jeg er dybt taknemmelig over for at være her. Det der, det er meget respektløst. Au. Au. Var det lavet? Stærke bevingede ord. Det er ikke lavet. Nej, der var bare noget orange, der lige hurtigt poppede frem og væk igen. Ja, det var smukke ord. Nej, for nu er vi inde i kirken for helvede. Det var ikke galt, det der. Jeg skal have hatten af. Hatten? Af med hatten. Nå ja, sådan der. Skal ikke bruge Fondok som hat. Eller med Saki som hat. Vi skal ikke bruge Saki som hat. Det går ikke. Det går ikke. Undskyld. Jamen, det vil sige, at alle sammen har lyst til at komme op til, alderet en gang og lige sige et sidste farvel. Så vil det... Okay, og lad smide en bøf. Det kan man også. Så vil de... Det er nadver. Det er fordi, folk er blevet vant til at donere ting. Vi tager gerne til Sankt Mus. Tager gerne imod donationer også, selvom det ikke er... Ej, det må du droppe nu, Saki. Drop det! Nej, men det er... Hold din egen begravelse. Det er mig, det er meget gerne. Elian kunne desværre ikke være her i dag. Det er noget med, at han er korrupt som præst og alt muligt. Jeg tager gerne. Sådan. Så tak. Min pen, gær. Jeg tæller et lys. Lad os gå udenfor og plante hovederne, hvor de hører. Åh, det var en vild. Der smadrer han kirken, det er så super. Der rører hovederne. Der smadrer hovederne. Jamen, det er sådan, vi slipper af med dem nu. Wow. Det er lidt voldeligt. Så ligger der et hoved derhenne. Måske skulle vi lige fortælle, hvordan de døde? Ja, det måske det var en god idé. Hvis der er nogen, der kan huske det. Jeg kan ikke huske det. Jeg kan godt fortælle det. Godt. Psycho blev vist nok efter sine skud af et skelet, mens han forsøgte at reparere væggen på hans mobfarm. Nå, ja, det er rigtigt. Ja. Og Forcing, han havde måske lidt problemer med en witch. Åh, oh, nej. Har vi ikke alle sammen det? Lad os alle sammen. Det var ikke en reference til dig, Sille. Wow. Lad os alle sammen folde hænderne og sige tak for, at det ikke var os, der faldt i denne omgang, men heldigvis de andre. Og så kan det være, at vi skal introducere dem, der er kommet ind i stedet for. Åh ja, det... Men, ja. Velkommen. Velkommen. Super. Mange tak. Skal ud og plante nogle hoveder på nogle grave. Hvem har Psycho? Det er mig, som er der har det. Fantastisk. Nu kan jeg finde Psychos gravetid. Så prøver jeg at finde... Og jeg har haft så meget ansvar i mit liv før. Det kunne bare godt være, at den der kirkegård på et tidspunkt også snart trænger til en udvidelse. Ja, desværre. Folk kan ikke finde ud af at holde sig lige. Det er officielt, Psycho findes ikke. Ja. Lige der. Er der nogen, der har noget jord? Hvorfor er det oven på jorden, at hovedet lige stikker hjem? Det giver jo ingen mening. Så slæg det ned i kisten, det lige måske. Nej, det er det falske jord, det der, Fondok. Nå. Det gør du ikke mod ham. Undskyld. Det falske jord, hvad er det her for noget jord? Det er det gode jord. No. Er nogen, der er mere det gode jord? Hvordan lever man det? Nej, desværre ikke. Vi giver ham ikke falsk jord. Det gør vi simpelthen ikke. Hvordan? Det kan vi ikke gøre mod ham. Hvordan lever så man må vi helte. Du har ikke... Altså... Har du brug for det mere? Du vil stjæle fra de døde? Sådan der. Wow. Boom. Det er heller ikke helteanden, men helteanne. Kan jeg sige. Ja. Rip helteanne. Ah, det er stærkt. Ja. Yeah. Ej. Tak for alt, Psycho. Tak for alt, Mr. Forsing. I bliver savnet. Nu når vi har sagt farvel til de to hoveder her, så skal vi lige kigge i vores egen kiste. Fordi jeg har også en her. Heldigvis er jeg ikke død endnu. Det kan vi godt lide. Men der ligger nogle ting hernede, og jeg kunne godt tænke mig at læse alle dem her. I ved sikkert godt, hvad der står. Eventyr starter... Quest, en håndbog for dummies, eftertanke, og så har vi også lige en mailbox, som vi også skal tage med, og mailbox for dummies, så der står sikkert, hvordan det virker, men nu har jeg alle de her ting, og det er jeg glad for, og fordi jeg ikke tog dem i den første episode, det var simpelthen fordi, at jeg var lidt for bange til at gå ind på kirkegården, men jeg tror, det var meget klogt, fordi jeg skulle lige give op, og jeg synes, det går okay med at give op, faktisk. Jeg er ikke... Ej, til stilletelefon. Der er for lige nogen, der
Og der var lige kontakt. Men jeg synes faktisk, det går okay med at give op her. Vi har slime boots, så vi ikke tager fall damage. Og så har vi noget normalt armor. Og det min plan er at gå ned og mine lidt mere. For at få nogle flere diamanter. Som I kan se, så har jeg lavet en helt ny pickaxe. Jeg havde også lige LeBron her, som jeg havde opgraderet lidt. Og jeg havde taget simpelthen, det er sådan noget mending moss på. Og det synes jeg lige, vi skal hen og kigge på. For det er faktisk en meget fed addition til Tinker's Construct, som der kommer til. Der har altid været moss med, men nu har de altså lavet noget andet, og nu hedder det mending moss. Men den, som jeg hedder Los Estobian. Og det for dem, som har set Narcos, så er det så er det Esteban, som jeg har prøvet at efterligne. Men fordi det er lavet ud af Obsidian, så er det Los Estobian. Obsidian. Okay. Ej, den var ikke så god. Jeg havde håbet lidt på, at den var bedre. Hov, hvor er det? Jeg er på vej hen, ikke? Jeg er på vej til den forkerte vej. Ja, det er godt. Ej, nej. Okay, nu er jeg uden sø. Vi ses bare derhjemme. Skal vi ikke sige det? Hvordan i alverden har jeg mistet så mange liv? Jeg skulle bare hjem. Og det er også rigtigt. Men der skete simpelthen en ting. Jeg stoppede med at optage, når jeg var i vandet. Og så frøs min skærm. Og så kom jeg først tilbage, når jeg var lige ved at dø. Så det var lidt skræmmende faktisk, og jeg vil helst ikke dø, bare på grund af en fejl, eller på grund af, at min skærm den fryser. Så vi spiser det her Golden Apple, som er overpowered, og så prøver vi lige at få fuld liv igen. Fordi det var lidt skræmmende, må jeg ærligt indrømme. Så prøv at se, så har vi, yes, det ser dejligt ud. Åh, nu føler jeg mig sikker igen. Jeg var virkelig lige, jeg troede lige, at vi skulle dø. Jeg troede, at det var enden nær. Men hvis vi nu sætter vores podcast der. Har vi nogen? Vi har ikke nogen beskeder endnu. Der er ikke nogen, der gider sig en besked til mig. Jo. Men hvis vi lige... hvad ser det da godt ud? Prøv at se, hvor mange hjerter vi har nu. Genialt. Jeg prøvede faktisk også en ting. Fordi i Tinker's Construct, så er der noget, som hedder blod. Og det får man, hvis du smider for eksempel en ko ned i det her smeltery. Og det her... det her blod, det kan du hænge op på sådan en item rack, og så kan du få health boost. Det fik jeg også, da jeg spiste den, men det virker åbenbart ikke. Jeg tror ikke, det virker i den her modpack, hvor man ikke kan regenerere. Så ja, jeg troede lige, at jeg kunne finde en billig måde at få liv på, men det kunne jeg desværre ikke. Så vi skal nok til Nether for at få sådan en brewing stand. Men det vi lige skal gøre nu, før vi kigger på de her bøger, det er, at vi skal finde noget cobblestone med noget mos. Der havde jeg ikke så meget, så det er godt, jeg har den der. Og sådan, man kan lave mos på cobblestone, det er, hvis man lige finder sin shears. Og så er det godt, at vi har en masse mos liggende. Eller vines er det jo. Hvor mange skal vi bruge? Vi skal helst bruge 9. Vi har 6, 7, 8. Den vil jeg ikke have. Jeg vil gerne have, at de skal plante sig igen. Den der kan vi tage. Super. Det var kun 8. Heldigvis så har vi en. Det er rigtigt. Boop. Så det man kan gøre, det er at man kan lave sådan en ball of moss. Lige præcis. Men den her, der skal man gøre noget med. For at få mending moss. Og det man skal gøre, det er at man faktisk skal lave en bookcase. Hvor er træ henne? Vi har noget træ lige der. Og det vi skal gøre med den her, det er, at vi skal sætte den ned. Og så skal vi højreklik med mosset. 3, 2, 1. Boop! Sådan, og så satte vi også lige en torch. Så har vi den der. Mending Mars. Luksus. Og den kan vi tage på Los Estobian her. Sådan der. Så kan han også reparere sig selv, hver gang vi får XP. Det er dejligt. Jeg har også opgraderet hans mining speed. Og taget noget... lapis på, så vi kan få fortune. Nu har vi kun lige fortune 1, men jo mere lapis jeg får, jo mere fortune kan vi så få på. Og så har vi stadigvæk en modifier tilbage, og den, jeg ved ikke lige, hvad jeg skal putte på. Vi kunne tage mere speed på, men nu får vi lige se, hvad jeg løster. Der har lige været en blood moon, så jeg tror bare, jeg bliver inden for resten af dagen. Jeg tør ikke rigtig at gå ud, der er masser af mobs derude, og jeg har ikke rigtig lyst til at gå derud. Men de her quests... Det må vi se på i næste episode. Jeg har fået sat min postkasse op. Jeg tror i hvert fald, jeg har gjort det rigtigt. Jeg har også læst bogen.
Ellers så må jeg lige se, om jeg skal gøre det anderledes. Eller så måske, hvis du ved, at man skal gøre det anderledes, eller om man skal gøre det anderledes, så må du meget gerne skrive det ned i kommentarerne. Du må også gerne skrive, hvad du synes om den her serie, for jeg håber, at I kan lide den. Og jeg håber, at I vil se med i næste episode, hvor vi så drager ud og laver de quests, de basiske, det var svært at sige, de basiske de quests, som er der. Vi har allerede fået lavet nogen, som laver et hjem og laver en farm med 4 crops og sådan nogle quests. Så det er super. Men der er ikke andet at gøre end at sige tusind tak, fordi du har set med. Må du have en fantastisk dag. Jeg håber, vi ses. Hej, hej. Okay, så kan I prøve at følge mig. Du skal ikke... Nej. Jo, så skal du ikke, så skal du ikke kende til mig. Skal lige passe på AB's hus, måske. Op! Men Dennis, han bor her ikke mere, vel? Er der nogen, der savner Dennis Gamers hus? Det er skur. Terrence, jeg vil holde mig væk derfra. Pas på! Hvad med postkassen? Nå ja. Fuck postkassen. Det er meget. Tak, at du ville gå ind i den. Shit! Der springes! Det var så sygt hus. Skideflot. Hvad fuck har I lavet? Det er de der springledninger fra The Construction. Det var måske mig. Ja, det var ikke mig nemlig, for jeg er skidt over for Davy. Hvornår blev du sidst taget backup af serveren? Det gjorde du kun 23. Ja. Ja, det er flot. Det er kobbelstående. Det bliver aldrig kobbelstående igen, Pondok. Du aner ikke, hvor mange timer, der er gået ind i at bygge en mur der. Hvor meget har de smadret? Ikke alt, Jens. Det er ødelagt. Det bliver aldrig en by igen, det her. Ej, hvad skete med mit hus? Nej. Er vi Kasper og Sille, er vi ude i en backup her? Nej. Jeg er slet ikke sikker på, en backup er nok. Det bliver aldrig en server igen, det her. Den er fikset.